synes, en af de rigtig gode ting, jeg tager med hjem fra det her kursus, det er at lære at mestre de situationer, der ikke er til at forudse. Så det, der hele tiden sker, når man er i en proces, at der opstår noget uventet, og så har man fået værktøjer til at kunne arbejde med det. Det vigtigste, jeg har fået med mig her fra proceslederforløbet, har været nogle konkrete redskaber. Jeg kan bruge mit daglige arbejde med at styre og lede processer, og så nogle metoder til at kunne gennemskue og se på dynamik og handlinger af grupper på nye måder. Det vigtigste er at ligesom få forventningsafstemt og lavet et håndslag, og så køre med det, men husk at få justeret det undervejs. Og så det der med at være i stand til at sætte sig ind i hinandens roller, og acceptere de følelser, de andre rundt om bordet sidder med, og måske også højlydt anerkende dem. Jamen jeg synes, det jeg sådan tager med hjem, det er det her med, at processer, de er bare ustyrlige. Og det ved vi jo godt, men det er godt sådan lige at blive mindet om. Og så noget andet, jeg har taget med som læring, eller det jeg tager med mig hjem som læring, det er det her med at huske at observere. Altså så man ikke altid tolker og lægger alle mulige fortolkninger ind over, men simpelthen bliver lidt bedre til at lytte og observere og se på, hvad er det egentlig, der bliver sagt. Vi har diskuteret meget og belyst, hvordan man mestrer det ustyrlige procesledelsen, fordi man kan sige, at hver gang vi går ind i et møde, så ved vi jo ikke præcis, hvordan mødet forløber, og hvad der sker, og har fået nogle værktøjer og nogle, man kan sige, redskaber til, hvordan kan vi ligesom genvinde kontrollen og overblikket, og ligesom holde fokus på det, der er det vigtige i det her møde, eller i den her proces.